Lars, hvordan skal I slå Marienlyst i morgen? Vi skal være skarpe foran kassen, vi skal have gang i vores spil, vi skal spille hurtigt, vi skal have den flyttet rundt på banen, og så skal vi være meget direkte, når vi får den spillet op mellem deres kæder og gå mod kassen og få en masse afslutninger. Jamen, vi skal gå ind og spille frisk til. Vi skal spille langs jorden, vi skal spille vores spil, vi skal være klar i presset, vi skal finde hinanden, få gang i vores gode kanter, og på den måde få bygget vores spil op, sidde fast i duellerne, være klar i duellerne hele tiden, og vinder vi duellerne, så er jeg også sikker på, at vi vinder kampen. Jamen, Marienlyst, det er et hold, der er rigtig farlige på standardsituationer, og derudover så angriber de med rigtig mange folk i omstillinger. Men derfor vil vi også have mulighed for at ramme dem i vores offensive omstillinger. Hvordan skal du gå ind og afløse Mads i morgen? Jeg skal gå ind. Mads, han betyder rigtig meget for vores hold. Jeg skal have en masse kommunikation på, jeg skal have en masse lyd på. Jeg skal gå ind og sidde fast i duellerne, og uden at jeg måske har lidt mere fart. Hvorimod jeg så selvfølgelig også er lavere end Mads. Men jeg skal bare ind og give den fuld gas.